Vi har fått maar 2 gånger. Jag var uppskallad. Nu är det klart. Alla det stannar för sen. Jag pratar till måndag. Streama TV-någon till kväll. Så strömmar går sen till måndag. Ja. Och faktiskt bara kappa honom. Nej. Bra.
Damen Så Edvard. nu var det godt. Ja, det går godt. Ja, Hvem dig? som du bare har drukket det sidste år. Det er nok så ofte. Jeg får oftere snap, at du drikker, eller du spiller på den. Nej, jeg træner tirsdag. Okay. Det går lige. Okay. Okay. Så 3-2. Ja, men du er videre. Du har vundet det hele. Ja, jeg mangler at spille i skolen. Okay. Er I andet i gruppespil? Ja, vi er færdige med gruppespil, og så har jeg lige spillet det første. Er det kvartfinale, eller? Ja, så skal vi spille semi. Okay, ja. Så ham Hapler, ja, han er meget god nu i år. Ja. Han har vundet det hele, så ja. Så det kan blive spændende. Ja, men jeg skal faktisk lige sammen. Ja, men det kommer jeg til. Dejligt. Ja. Ja, det er godt. Ses. Okay. Og du er altid skål. Du? Ah, ja. Så det er det køkkenet med. Ah, ja. Det er det vigtigste. Ah, så er det op. Mas eu vou cantar isso. Østland var noget afgørende. Det kan være, at det er afgørende. Det er nok meget, han er jo så varmt, han må du bruge det. Han er stået i flowen af varmt. Skulle gå väl där. Rowan snackar om man dyrkar själv nu. Det är skriva hur jag är. Som många.
Jeg så det. Nå, så grønne så. Bonusgrader. Vending? Ja. Bøttene? Ja, Han nu i botten. Ja,
22 Men vad bra. Toplar går sig. Fortfarande du ska inte få ner. Fäster jag borgar i växeln? Jag tar det i en kaffe.
Kijk hoor. Kijk hoor. Ik dat wel goed. Ja. Het is nergens niet gemaakt. 90%. Maar steeds nog zitten. Dan wil je het geheim zijn. Friends in the show. Men anders kun je het niet. Tenminste, ik word wel door. Dat is wel aan. Ja, houd die Voor wat? Voor 2? Nee, voor dat. Voor dat. Kijk, Zet dit uit, succes, hè? Heel mooi. Heel waar? Heel waar? Zet de bullet met jouw dommer nog? Ja, ik zet het dan. Goed? Fijn. Ja, heel vet. Toen zag ik dat. IJsland. Ja, zeg maar. Italian.
följer då. Han är ju bra svart i bandet. Immer kannst du mal durch. Nu ska jag bara hämta Oliver.
Jo, faster. Ja, känner du pappa? Känner jag från Vinja. Ja. Ja, det tog okej. Ja. Ja. Ja, Ja. det är något samma. Ja. Jag tycker det är bra. Ja, ja. Jag tycker väl inte bra. Jag måste nu man. Ja. Is it better better? Jag prövar att leverera en snackare. Man vet Ja, han dömt sen. Kim du tilltaka på? Ja, det är klart till semifinaler i Kamosa. Och får det vinst mot Kantor mot Vara. Och får 6 mot Sproe mot Albert. Jag vill säga.
Allah Allah. Nein, steht. Ja, ja. Zit dat dit? Nee, zit dat dit? Ik kan het Heer mag gelijk.
Det kan godt være en meget skidt, der virkelig jeg kan lige udsøge.
under de fremme på den. Så er ikke brug for at tro i det her. Det er rigtig godt for ham. Oh no! Ja.
skal lige få et par stykker.
Vi er da færre i huset sidste år, ikke? Det er en færd. Kun en. Jeg kan huske, at der var en ting, jeg ved sgu, hvor det er rigtig meget ja, det kan godt være. Jeg så sammen med min det faktisk.
Alltid 2 och 3 igen. Parlamentet är faktiskt jättebra. Kvinnor är en pulja, högspel mot öpplar, och nummer 1 spelar finalen. Och Adassa är det teamet mot Stenborg som kan lyfta med och får det.
matcher i, hvor men okay, lad os nu sige, nu spiller hvem spiller først? 2. Så skal etteren spille mod vinderen. Nej. Hvad taberne? Jeg mener 1. Det kommer an på, hvad der sker i det her. Skal det være det? Ja, fordi hvis nu Elenborg og Maja Nisseborg, de slår dem, så nu er det jo ikke noget Britt og dem, de møder dem her. Hvis jeg skal sige, de taber den, så har Elenborg og Maja Nisseborg vundet. Ja. Og så spilles der en finale i morgen mellem 2 og 3. Lad os sige, de her to, de spiller mod hinanden. Og den vinder en. Så siger du, at de skal møde træerne. Alle spiller på alle i aften. Og så møder de spiller i morgen. Nummer 1 i aften. Spiller en finale spiller nu. Ja, og så 1 og 2 går videre til finalen i morgen. Okay, skal det er meningen. Okay, på den måde. Det giver det mening. Ja, kommer godt til ved, når jeg har spillet for W. Ja, ja, men så kommer man der ud, man kan tage lidt fotos. Den der lidt stokker. Jeg tror godt, at vi så spiller det kunne godt. Nej, ikke helt. Ja. Hvem er i den pulje der? Så sker det ikke. Nej, spiller det sammen. Jo, det er det. Det bliver så fuldt, det der. Ja, det skal man gå og kigge på. Au, der kommer Der er gang i. Ja, det er gangen. Ja. Alt klar? Jeg spiller bare. Semifinalen der, ja? Okay, ja. Det er nødt til at ryste. Tak.
Jag ska andra ställen. Jag tycker faktiskt upp. Anders sista dubbel. Du ska gå för i vänta ställena i Englandsklassen.
Ja, kom maar weer.
Er is er een koppel van bara efter.
Jeg kan godt tage en par ryg på.
I så også det hus. Ja, dejligt. Bedste du at spille? Ja, det gør det. Ja. Jeg er sulten, når man ser andre spiser. Og helt praktisk. Det er lidt kedeligt. Ja. Men du kan spille nogle bold, det gør du. Nu har jeg lige spillet lidt til telefonen. Har du haft vand lige? Nej. Nej, okay. Ja, det er ikke sådan, de gode, de har jo flere vand, har ikke det? Hvordan I holder? Det er lidt forskelligt. Jeg tror, at fra tennis af, så holder man jo lidt mere, ikke sådan nok. I holder næsten sådan, jeg gør ikke det. Jeg tror, jeg har også lidt mere sådan på forhånd, og så på baghånd, så det er nok cirka det. Ja, det tror jeg. Men så jeg server, så jeg set, I gør sådan her. Så det gør jeg også nu. Men jeg prøver. Jeg ved ikke, det er mærkeligt med fingrene. Men jeg tror, jeg holder mere og mere sådan hammerhøjt. Ja. Men ved du, I bruger meget håndled, gør ikke det? Altså, I skal også med straks arm. Hvis man skal helt frem og nå. Okay. På tennis, så står han som en straks arm. Ja. Så det har jeg prøvet nu at lære mig til at spille mere sådan. Okay. Her. Ja. Men hvad skal vinkelen her være? Det lever ikke. Ja, nemlig. Okay. Ja, nemlig. Men de har meget kort sving. Det er bare ligesom her og der. På starten så spilte jeg det her. Men det har jeg ikke tid til, hvis jeg kommer. Ja, nemlig. Det var det, at vi har været. Hvordan gik det? Okay. Forrige og sidste, det er det samme, ikke det? Den weekend, der var sidste. Altså for 7 dage siden? Ja. Nå, er det det? På den? Okay. Du kunne nok det samme. Forrige. Ja, det forrige, det er det. Ja. Hvordan gik det så? Ja. Kvarten med. Ja, det er rundt lige før kvarten. Lille kvart, ja. Hvordan gik det med alfa? Hvorfor ikke ved? Jeg skulle drikke. Okay. Jeg kunne ikke tage med dig, eller? Det gør du jo her. Det er så galt. Det har jeg ikke i Danmark, jo. Nej. Den der vand, hvor den er på verdensplan. Og den bedste i Danmark, der ligger der. Okay, det er nok så lidt. Var de optaget med noget internationalt? Det var til okay. Ja. I Norge, Kasper Rødhavn spiller ikke NM i tennis heller længere. Har været også senior, da han var 15. Og så gad han ikke spille mere, tror jeg. Og der er vundet, og det gik jo ind. Ja, vi har spillet det. Vi er 3 hold. Så vil du med Europa.
vi vandt mod Gudmund og Eistein. Så Andreas og Ian, det er nok de bedste. Det er også mod dem. Det tror jeg også på. Det er måske elbold, hvor man ved helt sikkert. Så er der nogen, der går ind med en damp frem. Det går stoppet i DM. Ja, hvor længe har du været det? Så længe? Okay. Og det blev ikke bedre. Ja. Ja, det er rigtig godt. Stærkere i Venstre er meget stærkere. Ja. Men det er fordi, når I server, så tramper I med venstre. Ja, det er ikke derfor, det er Okay, nej. Nu er det gået baglæns fra en bak, og så, nej, så går du bare baglæns derude. Okay. Okay, ja. Der er mange, der kigger. Hundene, der kigger. De bliver helt forvirret. Jeg kan også se det her. Så knæ-ekstension. Du er noget smart, eller? Ja. Eller bare at sidde ude. Sådan her. Nu skal du søge. Så vi kører måske en valgluk her. Så kører du over. Det er for nemt. Man kører væk. Man kan få sådan en ankel væk på det. Ja. Måske feste eller stik. Måske også noget. Ja. Det træner de her muskler. Ja, nemlig. Fordi de her muskler, de skal holde benet strækt. Og så har man en muskel, der også går over hoften, der også går over knæet, så den skal også støtte benet herfra. Man føler Olle her mega godt her. Ja. Problemet er at strække på. Det er problemet. Og bøje det så, det er ikke problem. Nej, det kan ikke. Og en anden vej der. Ja, det vil jeg. Man kan også se den anden vej, så man kan være sådan leg curls. Ligesom maskinen, der man skal løbe. Ja. Nej, ja, det er godt. Du skal ikke hvad gøre. Du stærker. Nå, ja. Det er så vigtigt. Man kan det her bag, jeg kan også stærke. Okay.
ja. Ja, nej, vi venter lige på. Spiller godt af en. Kun den her sæson. Det er rigtig fint. God øje for det. Jeg kæmper. Vildt hurtigt.
Ett mark och 2 första minuter. Alltid att plocka med. Har du snitt på det? Seks point, og det var 6 point, begge gamle guder. Spil singelstater, du også. Så er der bedst. Det spelar ganska mycket Rasmus. Som regel kan jeg gøre det i træning, når jeg træner mig. 10 minutter før, så går jeg til de opvarmning. Nogle gange så går jeg
Ja. Ja, dat weet je.
Down my left with that there. He's kjalleren, no?
Hold dubbel. Er I klare?
site. Så jeg ikke kommer efter mig. Jeg kører så efter nu. Nu er jeg leve. Jeg synes det er sejt. Ja, så er det godt. Smøres. Ja, super, tak for det. Sagt? Ja, Efternavn er i dag. det er Anne. Norsk. Altså det er norsk. Ja, det er det. Anne er den. Ja. L-S-T-A-D. Ja, heter det. Men det er ikke, der har sagt det. I vinder jo begge single. I fører sådan Og så er det livestream. I Jeremia. noget. Bare single. Livestream er svært. Hvem? Uden dig. Vi vinder jo god i Danmark. Nu dør du det. Ej, det er det. Ja. Troy? George er her til mix. Ja, det kommer godt. Ja, det er ikke så langt. Så hver kvartfinaler. Ja, vi går rundt ved en mix. Doppel. Atlanten har tvunnet seg i hver kvartfinaler. Det første tiden er beina til semifinalene. Det er Britt Albert og Are. Og første kvartfinalen er Esther Casino og Olaver. Både Mary Elisabeth og på Knut. Og inn er kvartfinalen Hadassa, Rasmus, og Edelborg og Svein. Kjersjøvær. Så styr det här för shop. Nu börjar mix. Det är första två kvartfinaler, så två köp. Jag vet inte vad det är. Och för rotprata det är verkligen det. Nej, tack för det.
Ja. Det blir ikke noe. Så. Eller kommer ju nedan efter. Och han är ju av parkeringshuset bättre. Tack för det. Ja. Det är så lite som det kan vara så. Hon är inte förslattare, men det är
Ja, du skal. Ikke landet men da. Ikke lundet da. Ja, alt bort. Lektor man gör det är bara så. Det är nämligen man ska vara Tack för Bob. Jag får mitt fire. Vad var det? Är vann. Nej, klar. Vad säger du? Så om hur det står. Nej. Så jag ska Man vänder riktigt på Facebook så det är alltid ont. Ja, det är väl Meer bij een dommer. Ja. Du kan få job. Ja, det spelar det. Alltså att han kör kunde det va? Jo. Ja. Ja, capping här. Lemur. Jag ska det. Jag hade gjort tur här för det. Är det där? Så jag vet hur. Kan ni ha Ja. Det bär där är starkt nu på. Vad vill jag? Vad är det jag ska göra? Ja. Ja. Då är det rätt att andra var visst mycket så spelar man inte en ser matchen och Mary Lisa och Paulsen. Ja. Det är perfekt. Det är så trevligt. Jo, jag ska alltid göra det.
Brother, I want to know. Kan se ut. Jag har nog egna biljetter just nu. Så han kan samarbeta. Det måste ha det med då. Ja, det är inte spoiler. Ja, det är nog tror jag att han läser klar. Ja. Oj. Välkommen. Ja, så det ja. Vi checkar det här extra. Vi ser på det här. Nej, vad tittar. Ja, nu skriver Ja, tack ganska mest. Och bra tack mot så. Ja, flytta ut. Det är 60 så. Det är kanske 60 tjejer. Ständer hemma så du får den samma. Ja, till den så. Det växte bort på den samma. Ja, ja. Ja, men det är och bra. Ja, det är bra. Jag kan med det. Ja. Vi chattar. Fast det är vidare. Ska där ju också. Vi där. Ja. Jag tror att han tack för det.
Man går det så det är så. Ja, jag blir bara så. Luktar på mig. Nej. Ja. Du skriver det nu här. Ja, jag skriver det. Och man kan bara liksom ja, det är Kordon kan vara gott, ja. Kordon kan vara gott. Ja, Du var den här. Ja? Du går ju bara till nu. Du går ju där det känns att men jag har sagt från Fischer på final. Jag ger ska hela tiden. Okej. Det är han alltså. Det är en standard. ja. Det är så att jag minns att jag är lite på båda. För här tycker jag samla. Jag samlar på en väg. Spär som det ja. Aj, oj. Inte väl det? Ja. Jag funkar den på vem och så Nej. Det är alla så. Nej, jag har inte jättet. Ja. Jag tycker det är jättebra. Jag ska kolla mig upp här. Du satte det livet på början. Ja. Kickstart sitter för det kunna fram.
Ja, det är det. Bara sitta där. Här är det gånger.
Det er det, han siger til Albert Søren.
ikke hadde spilt for oss. Så fri. Ikke...
26, 27. Så var det Are og Albert. Måler Peter Rasmus. Semifinalen.